Lort! Ja, det var noget lort. Det må vi ikke sige. Det er sket! Hvad var der noget, der var der? Det er bare fodbold ud. Football takes me many places. Hot places, cold places. But I prepare for it all. People expect only the best performance, even under extreme conditions. And so do I. Kastrolün en iyisi Kastrol Ejden. En rigtig humørbombe, men det er tit svært at forstå, hvad han siger. Saktevand om i mig. Nej, men jeg sagde jo meget. Jeg sagde godt det, jeg sagde både det. Jeg skal lige ret på bækken. Det kender du godt, ikke? Det lå skævt. Kan du lide Pinocchio-kugler? Ja, det kan jeg lide. Jeg elsker kalokokugler. Hej då!